Det var mange filmer, de begge to. I skal bare vide, det er rigtig godt. Jeg elsker min familie. 2 sekunder. Ja, så synes jeg, okay. Her er min mor. Kan I se hende? Der. Ja, det er lidt svært. Men min far er her. Han kører bil. Og det er min farmor. Og Stella. Sover i Stella, mor? I Stella sover, det her ved jeg godt. Yes. Farvel. Velkommen tilbage. Nu kan I se det. At det der er så flot. Det er så høje bakker. Det kan stå på skidt over. Det er det, der er flotte træer. Der er alt for mange træer for at stå på skidt over. Ha! Ja. Det må det ske. Nu drejer jeg lige den igen. Så, se! Nu kører vi. Er det ikke sjovt? Vi skal op ad en lille bakke. Kan I se sådan en bakke? Måske har I ikke. Ja, det kan I godt. Se! Wow! Der er sne. Og farvel! Det er okay. Ja, se! Nu drejer den ikke mere. Men så er det flot. Der er meget sne herovre. Den er så dejlig. Jeg er i ferie ved Norge. Jeg synes ikke, det er så sjovt. I kan ikke se togen deroppe. Men det kan jeg. For det er til højre eller venstre. Ja, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke på højre eller venstre. Nogle gange kan jeg. På højre. Højre og venstre. Eller højre og venstre. Ja, nu drejer vi. Hafjell står der der. Hafjell står der. Er det der, hvor vi skal hen? Ja. Ja, nu er vi i Hafjell. Det er det, jeg snakkede om. Vi er der nu, men vi skal køre lidt mere. Ikke? Ja, det har jeg ret. Hvad? Går det lang tid? Nu er vi i Hafjell, men det går stadigvæk lang tid. Se. Der bor rådyr herovre. Eller rensdyr. Ja, jeg siger rensdyr. Stemmer I på rådyr? Jeg behøver altså ikke. Og det er mig, der filmer. Kan jeg også på den anden? Ja. Jeg er inde i bilen, det kan I selv godt se. Måske kan I. Jeg kan ikke løbe så hurtigt som biler. Det er derfor, det er så hurtigt. Farvel. Det er næste gang. Min far siger, at jeg skal tælle til 900, men det gider jeg ikke. Jeg gider bare lige at tage den her video. Ja. Så kan I se. Ja. Er det bedre? Så kan I se. Nu må jeg lige tage et billede op af luften. Det ser så flot ud. Farvel, jeg kommer næste gang. Jeg tager lige et billede. Jeg siger ikke noget. Velkommen.
Velkommen tilbage. Nu skal I bare kigge frem. Jeg kommer til at stille nogle spørgsmål og lidt nogle gåder eller sådan noget sjovt. Hvad kalder man en and uden hale eller numse? En halenumse. Ha! Ja, det kan vi godt sige. Det er så dejligt at lave på. Hvad kalder man et fisk? Hvordan får man en fisk til at grine, man putter den i kildevand? Hvordan får man en ko til at glo, putte den ind i en sko? Så kan du stoppe det der. Videoen er ikke så god længere.